Så lige nu der er vi at hælde lidt kulhydrater herop i shakeren. Så jeg har lige nu der har jeg 40 gram kulhydrat under min træning sammen med aminosyre. Og så så har jeg faktisk, og Josh, du ved hvor doven jeg er med sådan noget som at pakke måltider og det ene og det andet. Men jeg har pakket alt. Det til for vildt. Jeg har pakket alt til min post-workout shake. Så ej, nu håber jeg fandme, at jeg husker det. Ja, det har jeg. Så jeg har min gryn og havregryn, eller min havregryn og proteinpulver her, og noget mere Vitargo, min kreatin der. Hvad du vil. Så alt er timet og tilrettelagt. Venner, lad os hoppe op i muscle zone, fyre en vild bryst-workout af, og så kan I se, hvordan man spiser for at blive stor og stærk, og stadigvæk sådan meget pæn at se på. Det gør. Hvad finder du, Anders? Jamen, de har jo alle mulige gode sodavand og alle mulige hårde. Så det her, det er sådan nogle, jeg har aldrig set dem før. Jeg tror faktisk, jeg har set dem i USA en gang før. De ser altså okay stenere nu, gør de? Nej, det er ligesom Noko, der bare har fået spark hver i. Okay. Malmøs bedste træningscenter. Jeg har sagt det. Hvis I skal til Malmø, så er det Muscle Zone. Ratanskader. Yes. Ja, jeg skal nok lægge drasopskrivelsen et eller andet. Det er meget svensk det her, med at man har, det har man ikke rigtig andre steder i Danmark, synes jeg. Man sætter skoen her foran. Ja. Det er sådan symbolisk, at man gør det for at vise, at man stoler på de andre. Og at man tør være sig selv, når man fjerner. Det. Også at man kan blot, hvilket slags medlemmer der er her. Min farmor, hun. Ja. Vi har jo haft galleri, hun har altid sådan der, når folk kom, så det eneste hun gjorde, det var bare at kigge på skoene sådan der, når er der noget i dem der, eller er der ikke noget i dem der? Altså er der noget symbolisk, når du står, ja, du har blottet dig selv, du er uden beskyttelse, du tør vise, hvem du er. Ja. Det er meget kulturelt. Jonathan, som har det her JF Supplements, det er altså den bedste pre-workout, jeg har. Skal vi prøve det? Jeg har prøvet, ja, så nu har vi fået lidt energidrik på vejen, men det er altså den bedste, vi kører. Og den er virkelig populær i shoppen nu. Ja, jeg har ikke prøvet den. For dem af jer, der kan huske den gamle Jack. Oh, den dufter godt. Det er der, han har taget opskriften frem. Ja. Vil du have? Ja, ja. Okay. Venner, så det I skal se på i dag, det er en push workout. Altså hvor vi træner bryst, skulder og triceps i én træning. Det videoen her kommer til at handle om, det er, at jeg giver mine bedste tips til træning undervejs. Så jeg fortæller ikke så meget om, hvor mange sæt vi kører, hvor mange reps vi kører, men mere ting, du skal huske at gøre undervejs i din træning, for at kunne mærke dit bryst bedre, for at få større skuldre, for at kunne ramme din triceps bedre. Så den første ting, det er selvfølgelig opvarmning. Sørg for at få en god opvarmning, og det er ikke altid bare at stå på løbebåndet og blive ved, indtil du sveder. Det er bare kropstemperatur, du får op der. Sørg for, at du får varmet dine led op, sørg for, at du er mobil. Ting, jeg gør meget der, det er at få et kosteskaft her, og så bare tage. Arbejde lidt på din bevægelighed. Start helt bredt. Kør frem og tilbage på gangen. Når du kan gøre det, så samle dine hænder lidt mere. Løft dine skuldre. Kom helt tilbage. Og en lille smule mere. Fuck, det ser lækkert ud, det der. Ja, tak. Sådan der. Og hvis I vil lave nogle hurtige træk, så kan I lave den her. Sådan der, simpelthen bare tag. Kostskaftet ligesom det var et lysvær. Og alle ved, hvordan de holder. Det giver god mening, det giver god mening. Og en sidste ting, som jeg godt kan lide, hvis I har kettlebells til rådighed, for at bare arbejde lidt på de små, alle de her små muskelgrupper, eller alle de her små muskler, som er med til at stabilisere. Kør op her, tag på pressen her med kettlebellen, sådan kørende opad, så tvinger du dine skuldre til at stabilisere imens. Så op her. Lige nu der har jeg den her hånd, og jeg presser den vej alt hvad jeg kan. Og der er godt tryk på herinde. Gør det i 10 sekunder. Skift over. Pres godt på alt vi kan den modsatte vej. Og i første gang 8 her. Når I laver jeres pres til brystet, sørg for at holde jeres skulderblade tilbage. Som I kan se, jeg kommer ikke frem og runder, heller ikke på de hårde reps.
Jeg har hele tiden min skulderblad tilbage. Jeg har spændt op bagved. Hvis du har svært ved at holde det opspændt, så start med at køre 2-3 sæt til bagskulder. Men hele tiden hold det opspændt, så du sørger for, at det går i brystet. Kom nu, Lars. Sørg for, at I ikke snyder jer selv for at få max ud af hver eneste rep. Sørg for, at hver eneste rep tæller, og med det der mener jeg, at I får både noget af den koncentriske fase mod at presse op, men især den ekscentriske. Husk nu at holde igen, kontrollere den sidste rep. Det her, det var tungt for mig, men I kunne se sidste rep. Kør igen lige så stille og roligt fokuseret ned, og så får max ud af. Hvis I bare slipper, så får I ikke noget ud af det, og det er faktisk på den ekscentriske, at man virkelig nedbryder de her bitte små muskelfiber, så de så kan vokse større og stærkere. Så få noget ud af begge dele af løftet. Det var tip nummer 3. Wow, tak vel. Fuck, det rammer godt den her, mand. Ja, den gør så. Muscle zone i Malmø. Nu tager du en af to skiver, mand. Okay. Nu skal jeg kraftede muscle score. Prøv at lægge mærke til, når vi kører de her presøvelser, så det er meget sjældent, at vi faktisk er helt ude at låse albuerne. Vi vil gerne komme langt ud og kunne få et godt squeeze i brystet, men at låse albuerne, når du er helt ude at låse albuerne, så fjerner du trykket fra musklen, og du flytter trykket over på ledet, på albueledet. Det vil vi ikke have. 1. Det er hårdt for ledet. Nummer 2. Det fjerner trykket fra musklen, så det bliver en mindre effektiv øvelse. Så husk på det, prøv at gøre øvelsen lidt sværere for dig selv faktisk. Om det så betyder, at du skal tage en lille smule vægt af, hellere det, end at du risikerer nogle form for skader, eller du bare ikke træner så effektivt som muligt. Til dem, som man virkelig ser rykke så hurtigt i centret, som formår især at bygge et stort bryst, fordi bryst er sådan noget, der handler der mere end bare at presse og flytte vægt. Der handler det om at være klog med, hvordan man træner. Så dem, som virkelig rykker sig, de folk, der ved det her, som tænker over hver eneste rep og ikke bare flytter væk. Så husk det. Vinder, tip nummer 5. Det handler om volumen, altså hvor tit skal du træne, og hvor meget skal du træne. Det er sådan noget, som mange der spørger om, og det kan jeg godt forstå, fordi der er ikke noget sådan entydigt svar. Når du træner et split som det her, hvor det er typisk er push-pull legs, altså et træsplit, hvor du har alle presøvelserne kørt ind i samme træning, så fordelen ved det er netop, at du kan træne det oftere, altså du kan træne det hyppigere, så du måske kunne træne det her hver fjerde dag eller sådan noget. Men for at du kan restituere fra det, for at det kan kunne lade sig gøre, så skal du så skære lidt ned på volumen. Omvendt, hvis du kun trænede bryst en gang om ugen, og du havde 6 dage til at restituere, så kunne du dræbe brystet mere, så kunne du grave dig længere ned i det hul, fordi så du har mere tid til at komme op igen, restituere og bygge dig stærkere. Men fordi at du på det her slags program kører, rammer dit bryst oftere, rammer din skulder oftere i et push-pull-legs-program, så skal du skære en lille smule ned på volumen, vil jeg sige. Skær så meget ned, så du mærker, at du kan nå at restituere, så du mærker, at du bliver stærkere fra gang til gang. Igen, der er ikke noget svar, men du skal kunne restituere fra gang til gang. Så jeg vil sige 3 øvelser til bryst, 2 øvelser til skulder og 1-2 øvelser til triceps. Det er meget. Du kan også godt starte med mindre. Tag 2 øvelser til bryst, 2 øvelser til skulder og 1-2 triceps. Men det er rigeligt, fordi allerede efter 3-4 dage, så skal du ramme de samme muskelgrupper igen. Noget jeg gerne vil sige til det her med at køre dropset, superset, som du virkelig skal huske, det er, der er ikke noget magisk ved at køre dropset, superset, giantset. Der er ikke noget evidens, der viser, at det er bedre for at bygge muskelmasse. Det, der er ved dropset og superset og giantset, det er, at du får udført flere reps, flere gentagelser, mere volumen på en kortere tid. Og det er sådan set det største, der er ved det. Når du skal bygge muskelmasse, når du skal blive større, så fokuser først og fremmest på at blive stærkere inden for et vis antal repetitioner. Så alt det andet med de her fancy metoder, det er okay at smide ind. Nu gør vi det, fordi at nu har vi været i gang lang tid, vi skal gerne videre i dagens program. Så vi smider et dropset ind her, og så er det overstået hurtigt, og vi får stadigvæk et rigtig godt sæt ud af det. Men tag det for, hvad det er. Der er ikke noget magisk ved at køre supersæt og dropset. Det kan være et godt redskab, hvis du gerne vil have udført med volumen på kortere tid. Og det er sådan set også det. Ja. Kom nu. Oh, fuck det. Done, mand. Tak for det. Så for, at I gør alt for. Selvom det er en frivægtsøvelse, tænk på, jeg sætter min krop op sådan, så jeg kan isolere det så meget som muligt. Vanvittigt godt. Og det er sådan noget, for eksempel når du træner ryg, det er sådan noget, der er super godt at huske på, når man kommer nemt til at hive og svinge i væggene, frem for at lave en ordentlig øvelse. Så lad os bare sige, det var 7. Det bliver sygt god mening, Anders. Tak. Mange tak.
Nå! Ja. Jeg har ikke så meget at sige her andet end, når I laver jeres... lattes. Hold brystet op. Der er så mange, der jeg ser lave dem. Hvor de kæmper ned, og så når de trækker op, laver de den her. Og så er det bare rigtig meget nakke, man får trænet. Så det er også fedt at have en stor nakke. Men det er ikke det, vi går efter lige nu. Hold lige brystet op, smid op. Og så tænk på at føre dine underarme ud til siden. Sådan der. Det er sådan, du får gode lattes. Og det er sådan, du får store runde skulder. 8. tip kommer nu. Når du kommer til din tricepsøvelse, vælg noget, der er baseret på en dip-bevægelse eller en pres-bevægelse. Hvis du skal køre push-pull-legs splittet, så kommer du meget hurtigt ud i nogle lange træninger. Og så skal du altså tænke på, hvad for nogle øvelser er mest effektive. Hvad for nogle øvelser giver dig det største afkast på den tid, du ligger i centret. Og det gør det ikke at stå med en arm og stå og squeeze sådan her. Det kan du køre, hvis du kører et bro split, hvor du har et fem split eller sådan noget. Men på din push-pull leg split, tag de øvelser, som giver dig størst afkast for din tid i centret. Og med dem mener dem, hvor du kan smide meget vægt på. Dem, som minder meget om basisøvelser eller frivægtsøvelser. Og derfor har jeg valgt den her triceps dips maskine. Du kan også køre frit dips, men jeg ved, jeg ikke vil kunne få særlig mange reps med det her lige nu. Jeg er meget træt i pressestrukturen, så derfor så vælger jeg at køre den her dip maskine. Jeg foreslår, at du gør det samme. Du må selv om det, men jeg foreslår, når du vælger din øvelse, gør det med omhu. Vælg dem, som du får mest bang for the buck, som de siger i USA. Så det var alt. Det var altså mine 8 tips til at køre en god push, træning, bryst, skulder, triceps. Jeg vil gerne have, at du gør en ting, det er, du går ned i kommentarfeltet, og så skriv det råd, det tip, som du synes var det bedste. Og jeg har sagt det før, hvorfor gør vi det? Det er fordi, jeg vil ikke bare have, at I bliver underholdt med nogle dårlige jokes, og jeg kunne få rundt i 10 minutter i kvarter. Jeg vil gerne have, at du ser den her, og så lærer noget. Der er flere og flere, der skriver til mig og siger, Anders, jeg har tabt mig 15-20 kilo, jeg har bygget muskelmasse ved bare at se dine videoer. Og det er folk, som har formået at tage den her viden, og så bruge det i praksis. Og det er det, jeg gerne vil opnå med de her videoer. Jeg vil gerne have, at det også sker for dig. Så gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvad for en tip, du synes er bedst. Når du gør det så automatisk, så tænker du mere over øvelserne, tænker mere over de her tips, og så får du noget ud af det. Og det er hele pointen ved, at vi laver de her videoer, det er, at du får noget ud af det her. Vi kan hjælpe så mange som muligt, okay? Tak fordi du kiggede med. Subscribe til kanalen, og hvis du ser mig og Josh en eller anden dag, så kom op og sig hej, fordi vi synes, det er fucking awesome, når folk gør det. Og vi sætter pris for alle, der kommer op og siger hej. Okay. Vi ses.